Hej, jeg vil nu fortælle jer lidt om fotosyntesen, og det vil jeg gøre med udgangspunkt i min egen have. Her ser vi et lille fint blomsterbed. Planten hedder solhat, gul solhat. Og de her fine planter skal selvfølgelig have noget sollys for at kunne vokse. Men udover at de skal have sollys, så skal de også have CO2, og så skal de naturligvis have noget vand. Så det har de fået. Det er den ene side af fotosyntesen. Og hvis vi så skal over på den anden side af fotosyntesen, så skal vi have, hvad giver de til gengæld også igen. Og planterne giver også en masse ilt til vores atmosfære. Så uden planterne, så vil vi ikke have det så godt, fordi vi bruger selvfølgelig ilten til vores egen respirationsproces. Og planterne bruger også ilt til deres respirationsproces. Udover ilt, så oplager de sukker til 6H12O6, og det kan de gøre på forskellige måder. Her har jeg lige mine rødbeder, som jeg har sået her i sommer, og de er her og klar til at blive, jeg ved ikke om I kan se dem, snart klar til at blive høstet. De er fine og store, og det er altså plantens måde at oplagre næring på via knolde i jorden. Det er altså rodfrugter, der gør det. Andre har det bare energien op gemt i bladene. Her ser jeg også gulerødder. De er også klar til at blive taget op. Vi kan lige tage en op her. Og kan se her. Det var der en frisk dejlig gulerod, som også er et produkt af fotosyntesen. Så fotosyntesen er altså ikke så svær, som man går og tror. Hej!